lørdag den 25. september 2021. Jeg står igen på Odens Bagerov. Skal jeg svække med den derovre, den brune MY'er? Nej, jeg skal med MY 1126. Hold op, hvor godt se den igen. Der er både stået en kisse og Poul på den. På en eller anden. Nej, hvor det er der. Men MY 1126 kører her fra Odense kl. 08.23. Og så er det bare afsted mod Jylland rundt og over Fredericia, Vejle, op til via Geisdalen. Så MY 1126, vi er klar. Og hvis du er klar, så håber jeg, at du lige har været nede og husker at like og subscribe. Så du får besked, når jeg poster ny YouTube-video. Jeg er ude i offentligheden, så jeg må sådan set gerne optage. Den har sådan en fantastisk lyd, den her MY. Men jeg er ude i offentligheden. Wrong. Jeg er på en begivenhed, så jeg ved ikke, hvad det er lige helt der, men ja. Fed ture. Folk, de glæder sig som bare i pokker. Så det bliver en god tur. Og den her gang, når jeg skal ud og køre med MY 1126, så har jeg taget vogn 13. Vogn 13? Var det ikke den, der bare blev crashed over på Sjælland af en M-sæt, hvor den hedder Sinai-fejl, hvor den skulle have været nede på køre, men kom til at køre på hurtigt rundt i sving over skiftebordet. Så er den crashed, så... Nå. Hvad kan jeg mere fortælle? Jeg ved det ikke. I kan i hvert fald glæde jer til, at jeg tror, at det er nok i nogle forskellige bidder. Ligesom jeg købte en rejseblok. Nu er det her efterår, skal jeg til at tænke på, hvad jeg skal have lavet af husprojekter nu, hvor jeg er husøje for anden år. Jeg ved egentlig ikke, hvad der er flot, om det er MY 1127 eller MY 1135. Og der er 35 hold derovre. Det er lidt sjovt at se. MY, vi tager så, og så en IR4S3'er. Det er sgu lidt sjovt. Det er faktisk lidt mere, det er et levende. Mange er det ikke bygget en MY'er. De har IR3'er, de har IR4'er, men har de nogen IR4'er, eller har de nogen MY'er på deres bane? Legoland. God tur! Jeg kommer nu til at savne den her, de her julestue, fordi det er jo nyt signalstøm, der er på vej. Jeg har snart. Det er med, at den har MY 1126 ikke. Men den med MY 1101 og 1135 har den. Så meget tone er det ikke. Nå, men nu går så forbi, så nu er det vores tur, tror jeg, til at komme afsted. Afgang. Følg ud til tidsklokken 18.20-18.30. Efter en fantastisk, forhåbentlig fantastisk, YouTube-video. Fantastisk motorlyd. God fest!
så holdt vi stille. Siden den nye køreplan i 2019, så er jeg rigtig kommet over på køre på den her strækning også. Så der er sådan fire afgange, den ene vej, fire gange var den anden vej med DSB. Så man kan jo være heldig at se den røde træ, den her lige set ved Jelling. Jeg plejer at holde Jelling, men ikke i år. Så kunne tunnelen ikke komme ud og få et skøb på Jelling station. Ikke i år. Ikke i år. Vi fortsætter til Herning. Fordi jeg kom i citronmågen. Men det er ikke stedet. Det er sådan min marsmåde, når jeg er færdig med den her togtur. Ellers skal sidde og vente i 3 timer i Herning. Citronmåne! Hvad er det sådan en her? Er det tom eller er det hele kagen? Nam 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 nam. Min kage. Og ikke min kæreste, fordi jeg er single.
Min kærlighed går til tog. Nu er jeg single, og så kan jeg nyde det her. Men det kunne godt lige have problemer, den her udkører. Det vil sige, der er lidt mere fest end der inde af alkohol. Ja, ananas pizza, det kan jo være herning. Ja. Det kan jo være herning, når du hører, hvad jeg sagde i Tibor. Og de betaler. Det har jeg sagt til dem, de betaler. Det er vigtigt, at de får deres pizza med masser af ananas på. Ja, eller pizza med spaghetti på, som jeg siger. Der er mange forskellige pizzaer, men der er forskellige priser på dem. For en nej, de vil ikke sætte VLT op på. Selv når vi kører på Lemvigbanen. Jamen, du kører på Lemvigbanen. Det er jo der, hvor Y-tunnelen kører. Men her kører der MQ. Og den gav trut, at jeg kører igennem skærmen. Fuck, jeg har ikke fint det med. Og igen, vi skal lige lave det årlige, eller den daglige tur, togtur, eller VC-tjek. Hvordan er den lige VC-brætte skal være? Skal den være slået op? Eller skal den være slået ned? Og hvad hvis du laver den, skal den vende ud af? Eller ind mod væggen. To ting i et badeværelse. Er der flere ting, vi kan bruge i et badeværelse? Jeg kan lige stå sådan og rukke mig lidt pænt og klippe en kamp i min vogn. Jeg har så klippet store kampe, der er helt derhjemme. Vi skal lige holde i Herning 3 timer, så jeg kan måske godt lige nå hjem og hente den. Hvad fanden skal jeg bruge den til? Ikke en skid. Et sted mod vest på Jyllands kyst. Derude hvor sandet er så lyst. Vi har taget træning mod MQ's træning. Så skal vi ikke ud i omløbet, jo. Ja, så frihed for din vogn der. Er I noget imod dem? Nu er det samløb, og nu er det kørt ind. Hvis jeg har en drone, så kan jeg bare følge den. Næsten. Hele vejen ud. Indtil så. Og så kan jeg så følge den med tilbage igen. Altså med en drone op i luften. Når mest dem under 150 kilo. En omløb i Holstebro. Ja tak. Det er det, vi får for den her første date her.
Og vi er egentlig nødt til at tro. Nu går jeg ind hen til kameraet, fordi min telefon er ved at løbe så frem. Den har faktisk gjort alle afsat her. Så nu skynder jeg mig ind, hen med kameraet, ud igen. Og så aftage resten, noget af det, resten af videoen, med et almindeligt kamera. For at I lige kan se lidt billedforskel, når begge videoer kommer ud. Så husk at like og subscribe. Ses igen i næste AMY 1126 tur.